taler nu med Christian Roman, der arbejder i Rådet for Grøn Omstilling. Hvad ser du som de største udfordringer i forhold til at få erhvervslivet med til at elektrificere deres bilparker? Jeg mener det meget om fordommen. Jeg skal ikke prøve noget nyt, og det gør så kan jeg ikke nå mine opgaver, og den har ikke rækkevidde nok. Og sådan noget. Men man skal bare vende sig til noget nyt. Prøv det af noget tid, og så finder man sgu ud af, at det er meget federe at køre i den her bil. Jeg har ikke hørt om nogen, der kører en elbil, som siger, at jeg vil hellere tilbage til en benzinbil. Folk hænger lidt fast i de gamle historier, om den der startede lidt for tidligt på det, før teknologien var klar. Men teknologien er der nu. Hvad betyder det her, at det er de større firmaer i Danmark, de går forrest og tager den her position? Men det er da imponerende, og det viser vejen frem. Kunderne vil jo også tænke, at det er da fedt, at I tager det her ansvar på jer, og I vil køre på el. Ja, jeg tænker, at det er et rigtig godt skridt, og fedt, at I går forrest. Vi er tilbage her med Mark Lyskjær, Fleet Manager i Bravida Danmark. Da den her ordre den blev underskrevet, så var vi jo ret hurtige heroppe i kommunikationen og lagde stolt et billede på Facebook, hvor vi fortalte om den her store historiske ordre. Og der gik lige et par minutter, så begyndte de kritiske og også ironiske kommentarer at komme ind. Jeg kan lige prøve at læse et par stykker af dem op her. Den første, der skriver, føj, hvor bliver det dyrt at bruge Bravida som elektriker? Bliver det dyrere at ringe efter Bravida efter den her ordre? Nej, det gør det ikke. Det er billigere for os at have bilerne kørende. For 2-3 år siden, der kunne vi godt vælge elbiler fra, fordi at de var dyre for driften. Når vi kigger på den totale omkostning, jamen så kan vi faktisk begynde at se, at vi har faktisk en pæn besparelse rent omkostningsmæssigt ved at gå over i elbiler. Så den vil jeg faktisk gerne dementere. Det er billigere for Bravida at have en elbil kørende, end at have en fossilbil kørende. Langt størstedelen af kommentarerne handler om rækkevidden af de her elbiler. Og det er ret tydeligt, at dem, der ikke kører elbil, har en idé om, at de kan køre meget kortere på en opladning, end bilerne rent faktisk kan. Derfor har vi talt med en af Bravidas medarbejdere, der faktisk har erfaring med at køre elbil. Det dækker min hverdag helt perfekt, og især de nye biler her, de kører jo noget længere på opladningen. Der er mange, der har en idé om, at man skal sidde og fryse, når man kører elbil, fordi man ikke kan tænde for varmen, fordi så dræner du dit batteri. Ja, det tænker jeg også, det er en myte, simpelthen, fordi at nu i de 4 år, jeg har kørt elbil nu her, jeg har ikke på noget tidspunkt sat ind i kabinen og fortsat. Jeg har 22 grader i kabinen, og der er sædevarme på og ret varme, og jeg kører stadigvæk de der 230 km på en opladning med det vejr, vi har nu. Og om sommeren, her i sommer, der var jeg oppe på 300 km